Jahre 2005 geöffnet wurde. Es gibt 14 Etagen und manche von die haben hier Untermeerspiegel und es gibt nicht weniger als 1000 verschiedene Räume drinnen. Kranerne i ser lidt længere fremme her til højre. De blev opført i 1920'erne og var en del af flådens værft, som lå her på Holmen, som området her hedder. I dag så er kranerne begge to fredet, så vi skal vide om en tid, hvor København var en meget driftig værftshavn. Og på en gang lægge mærke til ligheden, der er mellem kranerne og så operans tagkonstruktion. Operan, der er designet af Danske Henning Larsen, der desværre døde sidste sommer. The two elevated cranes we are right now passing, they were built in the 1920s. Today they are both preserved because they serve to prove how active Copenhagen was previously as an industrial harbor. And also try to notice the similarities there are between the two cranes and the roof construction of the opera house behind us. Die zwei alten Kleinbahnkräne hier rechts wurden in den 1920er Jahren errichtet, stehen heute beide unter Denkmalschutz, weil sie Zeugen eines Zeit sind, in welcher Kopenhagen ein ganz aktiver Industriehafen war. Und es gibt Ähnlichkeiten zwischen den zwei Kräne und der Dachkonstruktion vom Uferhaus. Vores højre har vi lige et maritimt museum. Vi har for eksempel ubåden, de to ubåde herovre, jeg taler om. Sagen hedder det aktivt i Irakkrigen i 2003. Så har vi en massekran fra 1749, der kan løfte 18 tons i rum til at tage masserne af flådens gamle skibe, lavet 100% ud af træskelet, der er en del af konstruktionen, og nu er det her ikke en del af den færdige konstruktion, kun derfor at beskytte nogle vind og vejr. Og endelig så har vi Peder Skram, det gamle grå krigsskib, der var aktiv i den kolde krig. Men nu skal det dog bedst, fordi at det i 1982 kom til at affyre en hovsamnestit ind imod et dansk sommerhusområde ved Sjællands Odde. Det var ikke særlig smart, at det forårsagede, at 4 sommerhus blev fuldstændig jævnet med jorden, og 130 andre sommerhus blev også mere eller mindre beskrevet af de her uheld. Heldigvis så var det ikke sommer, så ingen var hjemme i de her huse, og ingen kom med til. On your right hand side we have a small maritime museum. For instance, we got the Sea Lion, that is the submarine here, that's the name of it. It was active in the Iraq War, lately in 2003. We got the breaking share that was used to take off and on the mast of the Navy ships. It can lift 18 tons, which is impressive because it is made entirely out of wood. And the break walls you see there are only there to protect it from the weather and the wind. Finally, you can see the battleship, the grey one, active during the Cold War. But in 1982, it fired off a Brooks missile into a Danish cottage district, not too far from Copenhagen. And it caused that 4 houses were completely blown off the ground, and another 130 houses were also more or less damaged by the accident. But this was a summer house area, so no one were at home because it was out of season, so no one got hurt or killed. Das graue Kriegsschiff haben wir hier auf der rechten Seite, wurde während des Kalten Kriegs verwendet. Es hat aber in 1982 ein Missil oder Rakete gegen ein dänisches Ferienhaus-Siedlung abgefeuert. 4 Sommerhäuser wurde komplett zerstört, aber glücklicherweise war niemand zu Hause und deshalb wurde niemanden verletzt. Batteri 6 herfra affyres der 2 gange dagligt ved solopgang og solnedgang kanonskytter til ære for det danske flag. By Batteri 6 at the green area here on your right, cannons are fired in the honor of the Danish flag. It happens at sunrise and sunset. Fra Batteri 6 wird zweimal täglich Kanonensalven abgefeuert, um die dänische Fahne zu ehren in der Schein am Sonnenauf- und Untergang. Und die beiden Skulpturen auf der rechten Seite wurden von hier lebenden Flüchtlingen gemacht, sollen das Leben im Exil symbolisieren. Diese Skulptur er lavet her under Flygtningen, og de skal symbolisere livet i eksil. The white sculptures on your right, they were made by refugees living here in Denmark back in 1996, and they are supposed to symbolize life in exile. Vi har en kran herovre til højre. Blå og hvid kran, det er til bungee jumps. En højkøren fra det koster 500 kroner, men hvis man gør det nøgen, så kan man få lov at holde det gratis. The blue and white crane to your right hand side is for bungee jumps. A jump from here will cost you 500 Danish kroner, but if you dare to jump
naked, you can jump for free. Wir haben hier einen Kran, blau und weißen Kran. Hier kann man Bungee Jumps machen und so ein Jump kostet die 5 polnische Kronen, aber wenn man das nachtut, dann ist es kostenfrei. Øen her lidt til højre, det er en søford, der hedder 3 kroner til besøge København. Det skulle det tidligere, men det skal så ikke blive færdigt, inden at den engelske flåde med Morten Nielsen i spidsen angreb København i 1801, så jeg synes stadig på redden. I dag er det et rigtig fedt med et udflugtsmål. The island to your right is called 3 kroner of Greek Crown Fortress, built to protect Copenhagen, but unfortunately it wasn't finished when Lord Nelson and the British Navy attacked Copenhagen in 1801. But now it is a very popular excursion point. So das Insel hier draußen rechts heißt 3 Kroner und die 3 Kronen sollte eigentlich Kopenhagen schützen, aber es war leider nicht fertig gebaut, wenn Lord Nelson und die britische Flotte Kopenhagen angriff in 1801. Og her har vi hende den lille havfrue. Har det her på sin sten siden 1913. Fejrede hendes 100 års fødselsdag sidste august. Hun var en gave fra Carlsberg til København, og hun har lavet et dansk billedhugger, der hedder Øvand Eriksen. Og han har brugt sin egen kone, men også en ballerina fra det kongelige teater som modeller for den her skulptur. So ladies and gentlemen, here we are at the Little Mermaid. She's been sitting here on her rock since 1913. And she was a gift from the Carlsberg Brewery to Copenhagen. And she is made by a Danish sculptor, Edvard Eriksen, and he has used his own wife as a model for the sculpture, but also a ballerina from the Royal Theatre that he was in love with. Wir sind also hier beim kleinen Meeresfrau jetzt angekommen und sie hat hier auf ihre Stein seit 1913 gesitzt. Sie war ein Geschenk aus der Carlsberg Brauerei an Kopenhagen und sie wurde von der dänischen Künstler Edvard Eriksen angefertigt. Und er hat seine eigene Frau, aber auch ein Ballerina als Modell für die Skulptur verwendet. I udlandet er den lille havfrue selvfølgelig i Danmark, men for de allerfleste danskere er det nok nærmere kendt, fordi at hun i flere omgange har mistet blandt andet hoved. Sidste gang hun skadede hovedet var i 98. Hun blev aldrig fundet igen, men er spændet med et nyt hoved. Abroad, the Little Mermaid is known as a symbol for Denmark, but for the most of days she is rather known because she has lost her head several times. And last time someone took her head was back in 1998. The head was never found again, but replaced with a new head. Im Ausland ist die kleine Meerjungfrau ein Symbol für Dänemark, aber für die meisten Dänen ist sie eher dafür bekannt, ihre Kunst mehrere Male verloren zu haben. Letztes Mal war im 98 und das wurde nie gefunden, aber mit einem Neuerfest. I de 2 pavilloner, det er de kongelige pavilloner. Det er der, hvor kongefamilien mødes, og det du skal ombord på kongeskibet Dannebrog, der derfor er ude at sejle, eller så vil du holde parkeret herinde på den modsatte side. The 2 white pavilions here, they are the royal pavilions. This is where the royal family gather before going on board the royal yacht, which is sailing at this moment, otherwise it would be parked right here opposite. It provides pavilloner her til de königlichen Pavillons, og hier trifft sich die Königsfamilie, bevor sie an Bord die Königsschiff steigt. Så ved bygningen her, det er Mærsks hovedkvarter. Mærsk blev grundlagt i Svendborg tilbage i 1904, og har lægget på verdensplan 115.000 ansatte, og det gør det til verdens største containerrederi. The big white building here with the blue eyes, blue windows, that's the headquarters of the Mærsk Danish Shipping Company. And Mærsk was founded in a native town called Svendborg in 1904,
And today the company has approximately 115 employees, and that makes it the largest shipping company in the world. Das große Reisegebäude auf der rechten Seite ist der Hauptsitz von Maersk, und Maersk ist eine dänische Reederei und wurde in Svendborg im Jahre 1904 gegründet. Heute gibt es ungefähr 115.000 Angestellte bei Maersk, und Maersk ist deshalb das größte Containerreederei der Welt. Så er der forbi 3 gamle pakhuse fra 1800-tallet. De blev bygget i perioden, da det stod, at der var rigtig meget handel her i Københavns Havn, mens der var en masse krige i andre europæiske lande, fordi at der var... Og her i København var der neutralitet. Danmark var neutral, så man kunne sagtens handle her. Og en masse pakhus blev derfor bygget. Det første af pakhusene er i dag et kongeligt skulpturmuseum, og man kan se en kopi af Michelangelos stave ude foran bygningen. So to your right you can see 3 old warehouses. They were built in the 18th century. There was a time frame of Danish history where a lot of trade took place here in the harbor of Copenhagen, because Denmark was neutral in the European wars that went on back then, and it was a really good place to do trade from. 3 Speichern haben wir hier auf der rechten Seite. Sie wurden alle in den 18. Jahrhundert gebaut. Das erste Speicher ist heute das Königliche Skulpturmuseum, und man sah da ein Kopie von Michelangelos David. Og her kommer vi næsten nu til Amalienborg Slot, der siden 1794 har været dansk regents officielle residens. Og slottet her består af 4 palæer. Dronningen bor i den længste venstre nederlandet, og kronprinsparet bor i den længste højre nederlandet. Lige bag ved slottet kan I se tårnet nu af Marmorkirken. Og Marmorkirken har Skandinaviens største kirkekuppel. So here we are at the Royal Palace in Amalienborg, which has been the sovereign's official residence since 1794. It consists of 4 mansions. The Queen lives in the building to the left, closer to the water, and the Crown Prince and his family live in the building to the right, closer to the water as well. And right behind the castle you can see the beautiful marble church, which has the largest dome in Scandinavia. Hier sind wir jetzt beim Königlichen Schloss Amalienborg. Amalienborg ist das königliche Residenz des Regenten, besteht von 4 Palästen, und die Königin bewohnt das Gebäude links am nächsten zum Wasser, und der Kronprinz mit seiner Familie bewohnt das Gebäude rechts am nächsten zum Wasser. Und gerade hinter dem Schloss haben wir die Marmorkirche, und sie hat die größte Kirchenkuppel in Skandinavien. Inde til højre er vi lige nu ved at lave en ny underjordisk parkeringskælder midt i vandet faktisk. Det har man selvfølgelig drevet med vandet, har man drevet ud. To your right here at the construction site, they're right now building a new below ground parking garage. Auf der rechten Seite wird gerade jetzt ein riesengroßes Tiefgarage gebaut. And if you take a look straight ahead, you will see the beautiful spiral tower, the black and golden spiral tower. Behind the crane is the tower of our Savior's Church. The church itself was consecrated in 1696, but it took additional 56 years to finish this beautiful spiral tower. Spiraltårnet, I kan se her længere fremme bag kraterne, er tårnet på vores Frelser Kirke. Selve kirken blev indviet i 96, men det tog yderligere 56 år at blive det her smukke tårn færdigt. Das Turm hier vorne, über die Krane, steht das Turm unter der Lönsachskirche. Und die Kirche wurde im Jahre 1696 eingeweiht. Es dauerte aber noch 56 Jahre, bevor man das Turm hier fertig gebaut hat. Vi ser der godt bygge en ny bro her midt i havnebassinet, og det er fordi, at vi skal gøre det lettere for de mange cyklister, der skal frem og tilbage hver dag igennem København. Broen er et par år forsinket, men den skal nok blive færdig. De er begyndt at bygge på den igen, efter en entreprenør gik konkurs, nu er der kommet en ny en på. Right here in the middle of the harbor you can see that they are building a new bridge. It is a biking and pedestrian bridge. In Denmark there are about 5.5 million people, but we got more than 8 million bikes in this tiny little country.
So this gives you an indication of the infrastructure needed in order to accommodate all these bikes. Man baut also hier im Hafen eine neue Fußgänger- und Fahrräderbrücke. In Dänemark gibt es ungefähr 5,5 Millionen Menschen, aber wir haben jetzt 8 Millionen Fahrräder hier in diesem kleinen Land. Og her sejler vi ind i Christianshavns kanal. Den udgravet på Christian 4. tilbage i 1617, fordi at kongen ønskede sig en ny by til statens embedsmænd. Men embedsmændene havde ikke lyst til at forlade København, fordi herude i det her område var ret lavvandet og sumpet på det tidspunkt. I stedet for, så lykkedes det til gengæld at komme overbevise de rige købmænd om, at de skulle flytte herud. Måden han gjorde det på, det var ved at give købmændene alle de her grundstykker gratis, så de kunne bygge på dem. Og det lå så noget også, at de kunne få 12 års skattefrihed, og så var købmændene solgt og flyttet til Christianshavn. So here we are entering the canal of Christianshavn, the Christian Harbour Canal. It was dug out on the order of King Christian IV back in 1617. The king wanted a new town here for the fake civil servants, but the civil servants did not want to move out of Copenhagen to settle here in this area because it was very low water and marshy back then. Instead, the king succeeded in convincing all the rich merchants to come here and settle. The way he did that was by giving them all the building sites for free, and on top of that, he promised that they could have 12 years of tax exemption if they settled here with a business, which many of them then did. Wir fahren hier jetzt in Christianshavn-Kanal hinein. Und Christianshavn wurde auf Befehl von Christian IV. in den Jahren 1617 ausgegraben, weil der König sich hier ein neuer Stadt wünschte für die Beamten. Aber die Beamten zeigten überhaupt kein Interesse, Kopenhagen zu verlassen, um hier zu sehen. Und deshalb hat der König sich was anderes überlegt. Er hatte nämlich die reichen Kaufmänner überzeugt, hier zu ziehen. Er hat ihnen die Grundstücke ganz kostenfrei gegeben und zusätzlich hat er ihnen 12 Jahre Steuerfreiheit versprochen. People who want their boats to be parked here, they need to think about it like very early on, because it will take you probably like 20 years to have to be first on the waiting list, and you also need to live here. This boat here in this canal is my favorite one. It is a water taxi, as you can see. It's from Venice. The owner himself sailed it all the way up through the canals of Europe, and now it is here in Copenhagen. Og den store hvide bygning, den gulede bygning, I kan se her på venstre hånd, det var faktisk tidligere et børnehjem for drenge. Så er det lavet om til et søkvæsthus, altså et marinehospital for de kvæstede til søs. Men det er et orlogsmuseum, og orlog betyder flåde på hollandsk. Og det er et rigtig fint museum, hvis man kunne tænke sig at få et indblik i Københavns historie, fordi flåden og Københavns historie ligger meget tæt knyttet til hinanden. The yellow white building you can see here on your left hand side was previously an orphanage for boys, but then it became turned into a marine hospital, and today it is the Marine Museum, and you can get a really good overview of Copenhagen's history from here, because Copenhagen's history is closely attached to what happened in the Navy. Das Gebäude hier auf die linke Seite war früher ein Waisenhaus für Jungen, aber dann hat man es zu einem Marienkrankenhaus umgebaut. Und heute ist es das Seefahrtmuseum.
Vi skal igen under en bro, så er venlig at blive siddende og passe rigtig godt på hovederne. Lige efter broen her, så kan man kigge op til venstre på et rigtig godt syn op mod vores frelsers kirketårn. Hvis man gerne vil have et billede af tårnet, så skal man lige have sit kamera apparat, fordi vi sejler ret hurtigt forbi. Det er spot, hvor I kan fotografere fra. Men pas til første omgang på hovederne. So please sit down, ladies and gentlemen, and mind your heads here because we're going under a bridge. Right after this bridge, you can get great pictures of our Savior's Church Tower to your left-hand side, but have your cameras ready. We'll pass the side very fast. Bitte mit die Kamera jetzt bereit sein, wir werden schnell vorbeifahren, hier wo es ein schönes Möglichkeit gibt, und dann Möglichkeit zu fotografieren. Tårnet har, som I kan se, en udvendig spiraltrappe, der går hele vejen op til toppen. Der er 400 trin, hvis man skulle være interesseret i det. Lad være med at bestige det eller prøve på det, hvis I er højdeskræk eller har klaustrofobi. Hvis ikke man har det, så gør det, fordi så får man Københavns bedste udsigt. The tower, as you can see, has an external staircase that goes all the way up to the very top. 400 steps are there, and if you dare to climb them, you will be rewarded with probably the best view of entire Copenhagen. Das Turm hat eine Außenspiraltrappe, zieht den ganzen Weg nach oben. Es gibt 400 Stufen und wenn man das schafft, dann wird man auch mit der schönste Aussicht Kopenhagens belohnt. Wir fahren jetzt unter noch eine Brücke. Please mind your heads as we go under this bridge ahead of us. It is quite low. Pas på hovedet igen, broen fremme er meget lav. Nice to meet you. Hope you guess my name. Yes.